Den første dag i trøjen var ikke specielt sjov. Alt var nyt. Det var udfordrende og hårdt, men også rigtig spændende. Som ny soldat skal man jo lære alting fra bunden. Man skal helt bogstaveligt krybe, før man kan kravle. Og så kan man begynde at dyrke sit speciale. For mig var det på en kampvogn. På en kampvogn starter man som skyttehjælper, før man bliver kører eller skytte. Man lærer køreteknik, så man kan køre i hårdt terræn uden at skade kampvognen. Med 62 tons isenkram, 1500 heste og en fart på over 70 km i timen, så er der altså mange kræfter på spil. Når man kan tumle kampvognen, er man klar til at køre taktisk, både som enkeltvogn og som en hel deling. Det her, det bliver rigtig fedt. I hæren træner vi non-stop. Det er vi simpelthen nødt til, for at det hele sidder på ryggraden. Førhen kaldte man det for overindlæring. I dag har det vist fået sådan en fin pædagogisk navn, jeg ikke helt kan huske. Det vigtigste er også, at det virker. Så selv når vi er trætte, våde og sultne, kan vi præstere som en enhed og løse vores opgave.